Hej, jeg hedder Torben Ravn, direktør for Ravn IT. Vi har netop afholdt et cloud-seminar i Slagelse, hvor vi har fortalt om de nye funktioner, der er i Office 365, som Microsoft lancerer her i løbet af sommeren. Og nu skal du se nogle af højdepunkterne for seminaret. Hvad er det her cloud for noget? Det er ligesom, at internettet er det, der bruges til at sende data fra jeres PC til vores datacenter i Dublin. Det hele taget bygger cloud, og grunden til, at der er så meget interesse for det, det er fordi, at priserne er markant anderledes, end det vi er vant til at se. Vi tager faktisk nogle af de her kedelige driftsting og gør dem billigere, så I dermed kan frigøre nogle midler, nogle penge og noget tid til at få investeret i nogle af de systemer, som faktisk giver værdi til jeres forretning. Hvis danske virksomheder virkelig tog cloud computing til sig, så kunne vi skabe 16.000 nye jobs i Danmark. Der er rigtig mange, der bruger cloud computing som buzzword og tænker, at det er det eneste rigtige. Vi skal bare have alt ud i skyen. Vores udgangspunkt det er, at alle de skal overveje cloud computing. Stil sig det spørgsmål, kan jeg få noget ud af cloud computing? Det at vælge en cloud-løsning, der er man næsten nødt til at have en partner indover, som har alle de her ting i baghovedet, for at hjælpe jer, for at I netop ikke bare siger klik, klik, klik og bestil. Der er public clouds, der er private clouds, der er alle mulige forskellige former for funktionaliteter i de her skyer her. Hvor er Ravn IT så i hele det her cloud-aspekt? Vi har en berettigelse som cloud-partner. Vi er first mover. Vi har ansat Ulrik, og han har arbejdet med cloud computing i 3 år efterhånden. Og det har Ravn IT også igennem andre hostede produkter. Så får I selvfølgelig certificeret support. Så har vi mange års erfaring. Vi kan give jer den rådgivning og sparring, der skal til. Så er det selvfølgelig også med til at forretningsoptimere og få en succes ud af cloud. Hvis du stod og holdt det samme chance om 1 eller 2 år, så vil jeg nok sige, at alle skulle køre i skyen. Sådan her ser det ud. Herinde har man selvfølgelig sin Outlook Web Access til rådighed. Man har Lync, som er 2010-udgaven af dem, der har brugt live meeting før. Der kan selvfølgelig gå direkte her til at deltage i online møde. Så har vi selvfølgelig også kalenderen. Der er mulighed for herinde, at man kan få vist flere kalendere oven i hinanden. Og så er der Teamwebstedet. Teamwebstedet, det er SharePoint. Vi har taget en SharePoint 2010 Enterprise, som koster spidsen af en jetjager. Og så har de faktisk lagt lidt oveni også. Sådan her kunne det se ud. Det er meget standard. Jeg har ikke valgt at lave sådan nogen specielt stor tilpasset udgave af SharePoint. Det var sådan en sjov lille ting. Det var faktisk, at man kunne vælge tema. Man kan have sit eget Outlook-tema med sine egne farver. Og det er noget, som faktisk betyder mere, end man lige tror for rigtig mange ganske almindelige brugere. Det er, at de kan lige få lov til selv at vælge, hvordan det skal se ud.